Jeg tror, at den vigtigste turnering for mig i år, det er årgangsmesterskaberne. Fordi at min årgangsmesterskaberne sidste år gik ikke, som jeg havde forventet. Og jeg gad godt have en revanche på, til at vise alle de andre, at jeg rent faktisk godt kan spille golf, og ikke sådan noget, som jeg gjorde sidste år. Jeg tror, jeg er også Dormi Elite. En elite turnering, der er for piger. Der er fire turneringer rundt omkring i Danmark. Jeg synes også, altså, de er så hyggelige, og det er sjovt. Der er nogen i Sverige, de er også meget vigtige, synes jeg, at komme ind og ligesom spille med nogen, der er bedre end en, som man lærer af dem. Den vigtigste, jeg har flere, men den allervigtigste er nok årgangsmesterskaberne, fordi at jeg plejer at blive sidst hver gang, og jeg vil gerne prøve at se, om jeg ikke godt kan forbedre det. Den vigtigste er nok en udlandsturnering. Jeg håber på måske inden at spille ind i Sverige, eller i England, eller nogle andre steder, hvor jeg håber, at jeg virkelig kan gå ud og præstere en runde. Jeg regner ikke med at komme i en god placering, bare jeg kan gå ud og præstere. Men generelt er min rangliste virkelig vigtig for mig, fordi det er der, jeg gerne vil have så gode score som muligt. Så det er virkelig de turneringer, der er vigtigst. En aften før en turnering, der går jeg i seng ved tidtiden. Og normalt i en weekend vil jeg nok gå i seng 12 eller over. Aften før en turnering står jeg og rengør mine jern og køller. Og jeg rydder op i min bag, så der ikke ligger alt muligt i den. Om aftenen plejer jeg faktisk at ligge og høre musik, så jeg lige kommer ind i en rutine og kigger baneguiden igennem. Og jeg sørger for bare for at få så meget ro på som muligt, fordi ellers kan jeg godt blive virkelig nervøs. Og så om morgenen, så tænker jeg faktisk også hele banen igennem. Tænker på, hvad jeg skal gøre på hold 1, hold 2, hold 3, og så kører vi derudad. Når jeg skal ud til turneringen, kan jeg godt lide at komme en time før, så jeg kan nå at gå min jern og køller igennem. Så jeg prøver primært at sige hej til dem, jeg sådan kender, eller siger hej til alle dem, jeg kender. Og så prøver jeg primært at gå ind i min egen lille boble og bare få varmet alt op, som jeg har brug for at få varmet op. Og så går jeg ud og slår de lange slag. Der slår jeg mest wedge, 9-jern, 7-jern, og så min køller og så driver. Og så går jeg ind, og så putter jeg. Måske inden, hvis jeg skal starte ud med et jern på første tee, så går jeg lige over og slår det jern igen, for at lige være sikker på, at okay, det sidder, det er ikke helt ude at hænge. Så jeg lige får det hele kørt på, og så er det bare med i gang med turneringen. Når jeg har slået bolden op til en meter, så det er jo altid meget fedt at komme derop, men det er også nervepirrende, fordi at man ved, okay, den her skal bare i. Så der er virkelig meget, der går igennem hjernen, når det er, man står der og læser puttet. Så det er vigtigt at have et koldt hoved, når man skal lave puttet. Bestem sig for det, og så putte det. Når jeg har gået en rigtig god foran i, og sådan kommer ind og skal spille de sidste ni, så kan jeg godt blive virkelig sådan, okay, svæve på en lyserød sky, og det er virkelig ikke specielt godt. Ja, det gælder virkelig om bare at komme ned på jorden igen. Hele tiden være ned på jorden og prøve, når man spiller de ni, at der nogle gange er et lidt længere stykke mellem de første ni til de næste ni, at man prøver at blive ind i den lille boble, man er i, eller hvad det nu hjælper en. Og det er sådan virkelig vigtigt, at man kan holde det her fokus, som der er på 4 timer. Når jeg er ude at spille turneringer, så tænker jeg især meget på, når jeg er oppe ved et pot og har et lille pot, så tænker jeg, okay, Liva, du kan godt holde den her. Det er nemt på, det er bare i hullet. Og så har jeg også noget med, hvis nu er jeg bange for at slå den i højre, så tænker jeg på bare at slå den i venstre. Altså, når du kommer ud på banen, og du skal ind i det der mindset med, at nu skal du gøre sådan og sådan og sådan, og du har lavet en plan inden, og det skal, altså, det er hårdt for hjernen. Jeg har vundet én turnering, og det var faktisk min første rangliste turnering, jeg var med til. I år 2019, hvor vi spillede årgangsmesterskaberne over i Viborg, der vandt jeg min årgang, årgang 07. Jeg har vundet nogle turneringer. Jeg har vundet en i Kalø, som var Girls Only turnering. Og så har jeg vundet en JDT-turnering. Jeg vandt en turnering. Der vandt jeg en turnering i hjortespring, der hed Golfeksperten Open uge 22. Så vandt jeg også en sidste år, en ranglisteturnering i Hillerød. Jeg har vundet en Girls Only sidste år i A-rækken, som nok er en af de vildeste oplevelser, jeg har haft. Men så har jeg også fået nogle rigtig gode placeringer på en rangliste, som jeg føler virkelig, jeg er stolt over.